Godt, så nu prøver vi lige det her. Det er den første af måske rigtig mange videoer, hvor jeg tager fat i et eller andet bevis, der kunne være meget nyttigt at kunne til en mundtlig eksamen i matematik A. Så til det her, lad os sige, at man får enormt meget lyst til at bevise kædereglen. Som jo siger, at hvis man har en sammensat funktion, lad os kalde den h af x, som er sammensat af to funktioner. Indre funktion g, ydre funktion f, hvor funktionen g er differentiabel i et eller andet x0, og funktionen f, den er differentiabel i g taget på x0. Man skal have det her billede ind i hovedet af et x0, der først ryger ind i g. Så bliver det lavet til g af x0. Og så ryger det ind i f. Og bliver lavet til h af x0. Eller f af g af x0. Men det er derfor f skal være differentiabel i det som g laver. Så siger kædereglen, at så er h diff i x0. Og når man differentierer h i x0, så får man så med det, som vi forhåbentlig kan uden af, nemlig at det er f differentieret taget i g af x0, ganget med g differentieret i x0. Det bevis, hvis man kigger efter i lærebøgerne, så står det næsten altid et forkert bevis. Der er rigtig mange beviser, der kører lidt på den samme idé med at sige, at når vi differentierer h, så er det sådan lidt det samme som at tage og sige, det der ligger herinde, det kalder vi lige for y, og det der ligger herinde, det kalder vi for z, og så det her ord, det hedder x. Og så kører de noget og siger, at det vi egentlig vil, det er at tage sådan delta z og dividere med delta x for meget små værdier af delta. Men så kan man bare gange med delta y og dividere med delta y, og så får man, at det er delta z divideret med delta y, ganget med delta y divideret med delta x. Og så siger man, at det første, det er jo sådan cirka f differentieret i g af x0. Fordi der studerer vi, hvor meget z ændrer sig ved en lille smule ændring i y. Så det svarer egentlig bare til at differentiere funktionen f. Og så ganger vi sørme med g mærke i x0. Fordi det er det, som den her sådan cirka udregner. Men I kan nok høre, at der siger man sådan cirka en hel masse gange. Og så er der nogen, der forsøger at skrive d'er i stedet for deltaer, og siger, nu er det så infinitesimale tilvækster. Men det bliver det ikke spor bedre af. Og der findes forskellige varianter af det her, men de knækker alle sammen på den meget, meget simple problematik, man kan stille med at sige, hvad hvis delta y er 0? Hvad hvis den her funktion g, den går hen og laver den samme funktionsværdi 2 gange på et eller andet tidspunkt, sådan at y er det samme begge gange, så det her delta y, det er 0. Så har man lige divideret med 0 lige der, og det er ikke så heldigt. Og beviset i bogen prøver at lappe det her ved sådan lige pludselig midt i det hele og sige, hov, nu er funktionen g for resten injektiv, eller voksende, eller et eller andet, som gør, at den ikke kan tage den samme funktionsværdi 2 gange. Men det er et hack, og det beviser så i virkeligheden ikke hele kædereglen. Det beviser kun kædereglen for et specialtilfælde, hvor funktionen g er differentiabel. Så pointen er, at det der, det duer ikke. I stedet for, så bør man tage sådan et skridt bagud, og så sige, at vi laver beviset i 2 dele. Først sådan en teoretisk del, som egentlig ikke har noget med kædereglen at gøre. Har bare noget at gøre med, hvordan man skal forstå differentiation. Og så bagefter, så bruger vi det, man har fra den del, til at bevise kædereglen. Så den del, man lige kører forbi, det hedder linearisering. Og linearisering, det er en anden måde at forstå på, hvad det betyder, at en funktion er differentiabel. Så det er i virkeligheden en bedre måde at forstå det på. Så ideen er, at der bør man sådan lidt skifte navn. Så lad os sige, at funktionen den hedder stadig f, fordi det bliver også den her funktion heroppe, det kommer til at gå ud over.
men det er en god idé at skifte navn til variablen. Så lad os nu sige, at vi har en funktion. Der er en funktion af en variabel, der hedder t, og så ser grafen sådan her ud. Der er et eller andet t0, og så studerer vi f af t. I det her t0, der leger vi, at f er differentiabel. Så f er differentiabel i t0. Og hvis vi lige husker, hvad betyder det egentlig? Det betyder, at hvis man tager et t og lader nærme sig i t0, og så kigger man på grænseværdien af den her differenskvotient, hvor at man siger f af t minus f af t0 divideret med t minus t0. Den der sekanthældning, som man får, hver gang man har et t tæt på t0, den grænseværdi, den findes og er et reelt endeligt stort tal. Det er det, der betyder, at f er differentiabel. Og det, som den er lige med, det er det, man kalder for f-mærke af t0. Så får man den idé at studere tangenten i t0, som man laver ved at sige, lad os kalde det for t af x, og forkortet for tangent. Så definerer man tangentfunktionen, som simpelthen bare er den funktion, hvis graf bliver tangenten. Og det ved vi godt, hvordan man laver, for det er bare at lave en lineær funktion, der går igennem det her punkt, og som har f-mærke af t0 som hældning. Så det gør man ved at sige, at det er f-mærke af t0, som vi ganger med, undskyld, det her skal være også funktion af t. F-mærke af t0 gange t minus t0 plus f af t0. Det er simpelthen bare tangentens ligning skrevet om, som vi lige kalder det for en funktion. Den her lineære funktion, den er lige med vores oprindelige funktion, hvis vi står i t0, fordi de går igennem det samme punkt lige der, de to grafer. Men hvis man holder sig tæt på t0, så er de to funktioner også cirka ens, fordi at tangenten den hælder lige så meget, som grafen gør. Og for at præcisere det, så introducerer man det, som vi kalder for den relative fejl. Vi vil gerne studere, hvor tæt t af x og f t af t. Ja, t af t og f af t er på hinanden. Det gør vi ved at sige, at vi kigger på, kalder den for epsilon af t. Der tager vi f af t minus t af t og dividerer med t minus t0. Vi kalder den for den relative fejl, fordi vi kigger på forskellen mellem f af t og t af t. Det er den her lodrette afstand her mellem graferne. Men set i forhold til, hvor langt væk vi er gået fra t0. Der er to ting at vide om den her. Den første, den er meget simpel. Det er nemlig bare, at hvis jeg isolerer f af t i den her ligning her, så får jeg, at min funktion f af t, den kan skrives som, så jeg får det her gang på epsilon af t0, og så lægger jeg t af t til. Så f af t, det er det samme som t af t, plus epsilon af t, ganget med t minus t0. Det sætter vi lige en kasse rundt om, for det er den ene ting, som er meget, meget vigtig. Den siger nemlig, at min funktion f, som jeg startede med, den her differentiable funktion, den er faktisk lige med en dum lineær funktion, plus et eller andet mere herover, som man tydeligt kan se, det bliver 0, når t er lige med til 0. Men der er lidt mere til det, fordi der er en ting mere. Hvis vi rent faktisk kigger på den her epsilon af t, så kan vi lige sætte ind, hvad t af t rent faktisk var. Så tager vi den her op, siger det er f af t minus, og så tager vi alt det her snask og trækker fra, men jeg gør det lige smart ved at trække det der led fra først. Så minus f af t 0, og så også minus f mærke af t 0 ganget med t minus t 0. Alt sammen divideret med t minus t 0, fordi det var definitionen heroppe af den relative fejl. Hvis man kigger lidt nøjere på det, så er der to led her, som vi kan dividere med t minus t 0, og det sidste led, det er rigtig fint at dividere med t minus t 0, fordi det forkorter bare den her parentes væk. Så det vi får, det er, at det er lige med f af t minus f af t 0
delt med t minus t0 minus noget, som bare bliver f mærke af t0. Og hele pointen med det er, at hvis jeg nu lader t gå mod t0, så husk, at det her, det var min epsilon af t. Hvis jeg lader t nærme sig til 0, så kan jeg se, at den her bryg, den vil nærme sig f mærke af t0. Så det kan vi lige skrive hernede. Det her, det går imod, hvis t nærmer sig til 0. Så vil den her, den vil nærme sig f mærke i t0. Minus det led her, det afhænger slet ikke af t. Det er hele tiden f mærke af t0, så det som det nærmer sig, det er bare stadigvæk f mærke af t0. Og så kan vi faktisk se, at grænseværdien af den her epsilon af t, når t går mod 0, det er faktisk 0. Så det er den anden ting, det er, at den her epsilon af t, den går imod 0, når t nærmer sig til 0. Og de to ting, der står i kasser til sammen, det er dem, der siger, at vores approksimation, vores lineære approksimation t af t, den approximerer grafen for f af t rigtig, rigtig godt, når vi er tæt på t0. Fordi forskellen på dem, den står herovre, den er noget, som ikke bare går mod 0, fordi den her går mod 0, men den her går også mod 0. Så det er ligesom to ting, der går mod 0, som er ganget med hinanden. Så man kan sige, fejlen mellem f af t og t af t, forskellen på dem, den går mod ligesom 0 i anden potens. Sagt med andre ord, lidt mere teknisk ord, så siger man, at det at f er differentiabel, det er det, der får det her til at virke. Læg mærke til, det bruger vi jo lige præcis her, når vi siger, at den her, den går mod f mærke af t0. Så det at f er differentiabel betyder egentlig, at f er en lineær funktion plus noget, som er 0 til anden orden, kalder man det. Eller man siger, at f er faktisk lineær til anden orden. Så det smarte, det er, at jeg vil altid kunne skrive min f af t som en lineær funktion. Så det kan vi lige skrive herop. F af t, det er en eller anden dum lineær funktion. Vi kan bare sige a gange t plus b plus den her epsilon af t ganget med t minus t0. Hvor vi bare behøver at huske, at den her a, den er lige med hældningen f mærke til t0. Så den der. Det er bare en anden måde at sige det, der står dernede på. Nå, men så er vi også klar til at bevise kædereglen. Fordi, hvis vi nu prøver at lægge... den kommer tilbage en gang imellem. Så, hvis vi vil bevise kædereglen, så skal vi selvfølgelig kigge på vores sammensatte funktion h af x, den er lige med f af g af x. Og vi sætter den her differenskvotient op, hvor vi siger h af x minus h af x0 delt med x minus x0. Og så sætter vi ind ved h er, så står der f af g af x minus f af g af x0 divideret med x minus x0. Og så er det, vi er smarte. Så går vi ind og siger, at vi lineariserer den her funktion f, den ydre funktion f. F af t. Den skriver vi som et eller andet a gange t plus b plus en eller anden epsilon af t-funktion ganget med t minus t0. Hvor t0, det er det sted, hvor f er differentiabel. Så det er g af x0. Så det sætter vi bare ind her. Så har vi, at f af g af x, så nu spiller g af x rollen som t. Det bliver så a ganget med g af x plus b plus epsilon af, og så skal vi igen passe på, når der står t, så er t det er g af x, epsilon er g af x, ganget med, og her står igen t, så det er g af x minus til 0, og til 0 det var g af x0. Sådan der. Det var f af g af x. Så skal vi gøre det samme med f af g af x0. Og der kan vi allerede se, at når vi sætter g af x0 ind som t heroppe, så hele den del herovre, den forsvinder. Så det er jo rigtig rart. Fordi der kommer til at stå g af x0 der, og der står også g af x0 der. Så det her, det bliver et rent 0. Så det, der er tilbage, det er faktisk kun den del her. Så det bliver a ganget med g af x0
plus b, vi må lige sætte en parentes om det. Sådan der. Divideret med x minus x0. Og så bliver det ikke værre. Herfra så bliver det sådan set bare bedre. For det første, så står der plus b herover, og der står plus b i den parentes, der bliver trukket fra, så de der plus b'er, de går ud, og vi behøver slet ikke bekymre os om, hvad b egentlig var. Dernæst så står der a gange med g af x herover, og her står der a gange med g af x0. De to led, dem kunne jeg godt tænke mig at sætte sammen, og sætte a uden for parentes, og så ned foran brøken, så står der a ganget med g af x minus g af x0, divideret med x minus x0. Så er der kun det her midterste led tilbage, det er lagt til, så det skriver vi lige her, plus, så står der epsilon af g af x, det tager jeg også lige ned foran brøken, og så ganger jeg det med g af x minus g af x0, delt med x minus x0. Og det her, det vil vi jo gerne studere, når x går mod x0, og når x går mod x0, ja, så går g af x imod g af x0. Og hvorfor det? Jo, fordi g er differentiabel i x0, så den er nødvendigvis også kontinuerlig i x0, og det her det er lige præcis det, at den er kontinuerlig i x0. Og hvad sker der mere? Jo, den her. Så alt det her, det går imod. Måske skal vi sætte ind, hvad a er. Det her a heroppe, det er lige med f-mærke i g af x0. Det var det, vi havde fra før, at det bliver hældning i den her lineære approksimation. Så det her, det går imod f-mærke i g af x0. Det er bare a'et, det ændrer sig ikke. Ganget med den her brøk her, den nærmer sig g-mærke i x0. Plus epsilon af g af x. Når x går mod x0, så vil g af x gå mod g af x0, og så tager vi epsilon i noget, der nærmer sig g af x0, som var vores udviklingspunkt. Og så bruger vi den her anden fine egenskab ved epsilon-funktionen, at når vi tager epsilon til et t, der nærmer sig vores t0, vores udviklingspunkt, så vil epsilon til t gå imod 0. Så det her, det går imod 0, ganget med, og så kunne det være lidt uhyggeligt, hvis den her, den gik mod uendelig, men det gør den ikke. Den går mod g-mærke af x0. Så alt det her går imod 0 og forsvinder, og så får vi faktisk bare, at grænseværdien, den er det, som vi gerne vil have. Så h-mærke i x0 er faktisk lige med f-mærke i g af x0 ganget med g-mærke i x0. Samme.